Jeg drømmer om flere muligheder for unge i Thy, så der er også flere, der vælger at blive her. Jeg drømmer om en stærk sammenhængskraft mellem unge og ældre. Mere kultur og natur i Thy. Jeg drømmer om, at der er mere plads og support til iværksætteri. En Thy, hvor man tør at blive gammel. At vi passer på vores natur, for vores børn og vores fremtid. At vi er en kommune, hvor der selvfølgelig sidder kvinder med i de store bestyrelser. Økologisk marker, dykker på græs og med et tryne i jord. Jeg drømmer om et Thy, hvor vi også i fremtiden har muligheden og friheden til at bruge naturen som vores legeplads. Til november er der kommunalvalg i Thy og Danmark. Med drømmen om at berige samtalerne i Thy med håb og drømme for vores egen og dens fremtid, giver vi dig her Crowdreaming-initiativet 1000 drømme for Thy. Håbet er, at 1000 yngre thyboere mellem 18 og 45 fællesskaber en visionær og håbefuld dagsorden for valget. Vi håber, du vil være med, for hvad drømmer du om?